Vi blev meget inspireret af Wolters stol J645 til at lave den her lampe til FDB møbler. Det var understallet, som vi var mest inspireret i, at i stedet for at det skulle bære menneske, så skulle det bære lyset. Det er en lampe, hvor vi gerne vil have, at der kommer nogle associationer ind over, udover at den bare lyser smukt. Og nogle af de ting, vi selv har tænkt på, er, at det er ligesom en boble, der svæver som en luftballon. Og så tænker vi også, at selvom det er et relativt simpelt produkt, så er selve strukturen, selve konstruktionen nedenunder jo kompleks, og vi drømmer lidt om, at brugeren så kan gå på opdagelse i den, falde i staver over den, ja, blive glad for den over tid. For mig er det vigtigt at designe noget, som har gode materiale, men også noget, som du ikke har set før. Og for mig er det vigtigt at designe objekter med en poetisk kvalitet.